damen, velkommen højere op på top 10-listen. Nå, men jeg ved ikke, at du ikke kan se det der, men 13-8. Hva? Det er rigtigt. 13-8. Hvorfor kan jeg ikke se det der? Jeg ved virkelig ikke, hvorfor den fucker op der, men du har slået 13-8. Men er det på derude? Det er fordi, jeg har lavet 2 heats, så halvdelen af heatet har lavet en 14-0-tid eller sådan noget, ja. Og så den anden halvdel har lavet en 13-8. Ja, tak. Sagde du 13-8? Sagde du 13-8, mand? Den filmer stadig der, ikke? Jo, det gør den. Sidste gang var den løbet tør for strøm. Der står fandme der 13-8 deroppe, mand. Ja, tak!